Ja, jeg sidder her i dag, og vi skal snakke med Benedikt Poulsen. Og han siger jo selv, at han er så grim, så nu skal vi høre hans mening. Hej, jeg hedder Benedikt Poulsen, og jeg synes, at jeg er pissegrim. Jeg kommer fra Skønhedsinstituttet, og jeg vil gerne få en skønhedsoperation af mine praktikanter, og hvis I ikke kan finde ud af det, men det er jo lige meget, bare jeg bliver pænere. Og ja, og så vil jeg bare lige høre, hvad deres mening er, om jeg er grim, eller om de ikke synes, jeg er så grim. Ja, jeg synes, du er helt vildt grim. Jeg har simpelthen ingen begrænsning på, hvor grim du er. Så jeg vil simpelthen investere millioner på, for der er lidt kønnere. Altså, meget mener jeg. Rigtig meget. Nej, jeg synes også, at jeg er pissegrim. Jeg vil have en skønhedsoperation. Jeg er lige pissegrim. Sluk nu det der fucking kamera.